har vi vejen fra Udrum til Arnhild, ud af mod Nombolambo. Og det er faktisk her, jeg er lige nu ved Nombolambo. Vejen her, som så går videre ud af. Jeg stopper lige her ved en restaurant, der har det, man kalder alt i bedt. Altså andet, ikke andet mad, men mad, der har noget med and at gøre. Det kan være ris med andet stykker. Det kan være suppe, det kan være kugio med and. Og det er sådan en hyggelig restaurant her med træ, gelænder, og så er der borde og stole hele vejen rundt. Og så har man restauranten her med rimelig store tag, og det er det, man kalder en restaurant, der ligger oppe ved vejen. Så kommer vi hen til Kautai Video under i dag. Der med. Der har vi så andre kødstykkerne, hun så laver forskellige retter mad, både med anden med ris og anden med sup og ja, alle de forskellige slags retter, man kan få med and, det sælger hun herinde, og så ligger det som sagt helt ud til vejen, når man kommer fra Udrum og går ud mod Nombolambo. Og det er sådan en restaurant langs vejen, som man altid kan stoppe ved og få et godt måltid mad. Så det er bare lækkert. Vi ser jo her lige for vores ris frokost her. Og det er bare lige et lille indblik i, hvordan man også kan spise, når man kører rundt i Thailand. Og man sagtens stoppe i de her små restauranter og få lidt at spise. Det er faktisk dejligt. De smager rigtig godt, de her retter, de har ved de restauranter her. Så derfor vil jeg bare sige tak, fordi I kigger med på en mulighed på en frokost langs vejene i Thailand.